Vi vil gerne myten om den usårlige hjælper til livs, fordi alle har et breaking point. Vi er på Nykøbing Falster sygehus, og vi er et af Region Sjællands 4 akutsygehuse. De omstændigheder, der gælder på et sygehus, er, at det er et psykisk krævende arbejdsplads. Vi møder meget syge patienter, vi møder døende patienter, og vi møder måske også aggressive patienter. På et tidspunkt over tid, så sætter det sig. Det var blevet for normalt, at vi fandt os i nogle ting, som faktisk var psykisk belastende. Tidligere engang imellem, så har tingene altså brændt på for enkelte personer, men også for os som en gruppe. Og det fokus har ikke været der tidligere. Det er noget, vi har fået nu. Nu har vi jo startet koblingsindsatsen, og vi kan allerede nu mærke nogle forandringer. Det, der er sket, det er, at der er kommet et fælles sprog, for eksempel rød-grøn-blå-modellen, som er en model til, hvordan er det, jeg reagerer, når jeg bliver presset, når jeg bliver stresset, hvordan er det, jeg reagerer, bliver jeg vred, bliver jeg ked af det, eller bliver jeg sådan mere kold og afvisende. Vi vil gerne myten om den usårlige hjælper til livs, fordi alle har et breaking point. Så det handler om, at vi skal være opmærksom på hinanden, og det handler også om, at vi skal være opmærksom på os selv. I min dagligdag der kan jeg bruge de her felter med rød, grøn, blå til at finde ud af, hvor jeg ligesom ligger hen i dag. Er der noget, jeg skal være opmærksom på? Og netop også det der med at anerkende, ja, at det er okay, ja, og det er faktisk helt... Med indsatsen her, der er vi blevet meget mere skarpe på og bevidste om, at hvad belastningspsykologien kan. Det er blevet legitimt at gå hen og tage en snak med en kollega, som man spotter kan være under pres. Jeg kan da godt forstå, at du blev berørt af den situation, eller jeg kan da godt forstå, at du blev nervøs lige der, eller at man bliver anerkendt. Det er en god ting, fordi at man på den måde kan få gjort store ting mindre, og så fylder det knap så meget, når man tager hjem igen. Glade medarbejdere, det er også dem, der kan hjælpe patienterne bedst. Men selvfølgelig gør det også noget i forhold til rekruttering, fastholdelse og sygefraværet. Generelt så kan det slet ikke betale sig ikke at arbejde med det psykiske arbejdsmiljø. Jeg er blevet utrolig glad for at høre, at vi er blevet nomineret til Arbejdsmiljøprisen. Det er en stor indsats for alle på Nykøbing Falster sygehus, og det er kun begyndelsen på en lang rejse.